Hej, jeg er Benny One, og velkommen til en React video. Jeg sad her på YouTube, som man nu gør en gang imellem, og så faldt jeg over den her unge gut her, og det var en specifik video, men det er åbenbart en gut, der hedder Liam Nygaard, og de synes, det var meget interessant, nu har jeg godt nok kun set noget af en video, jeg har ikke rigtig set noget med, jeg kigger sådan ned og ser på titlerne, at han er en gut på 15 år, og han snakker om sine erfaringer inden for, nu skal I se, hvad skriver han egentlig her, det er sine ærlige meninger og erfaringer inden for personlig udvikling og vejen til godt liv, og det synes jeg godt nok er crazy, som 15-årig allerede begynder at sidde og gøre det. Taknemmelighed er alt, super nice, ikke altså? Og lev livet, mens du har det. Det er godt nok nogle dybe, eksistentielle emner, vi har gang i her, altså, men det er jo rigtigt nok, det han skriver, du ved. Jeg synes bare, det er så vildt, at man sidder som 15-årig, eller har de der tanker der, fordi det er jo 15, hvad fanden, altså, der var bare sådan lidt, hvornår skal jeg have chips, man? Chips! Ej, det var det ikke. Det var faktisk mere sådan, hvornår skal jeg have noget super topform, man? Super topform, bum. Jeg skal have en super topform, og der var super topform overalt på min vægge, man. Mit gulv var lavet super topform. Min væg var lavet super topform. Okay, vi skal se den her video her, hvor han snakker om, at personlig udvikling har ødelagt hans liv, og ikke lavet den her fejl her. Så lad os se den, og så kommer jeg med min kommentar på det. Cirka et år siden i dag startede jeg min første virksomhed. Jeg kan huske, jeg så noget. Det synes jeg altså også er insane. Skriver han godt nok sådan, min tredje virksomhed, men altså 15 år gammel, og så allerede sidder i gang med at lave bærs. Det synes jeg er ret vildt. Det er sgu ret imponerende, vil jeg aldrig sige det, altså. Det er ret sygt. Online video, ja, om hvordan man kunne tjene penge online ved at sælge AI-genererede billeder. Og jeg tænkte virkelig, det her det er mig, og det her det skal jeg i gang med. Altså det er sjovt, fordi jeg har siddet og tænkt de samme ting. Det er bare sådan, man har set de her shorts med ting og sager, med sådan kan du lave 1000 reels ud, hvor ingen tid bare for AI, så laver det bare for AI, fordi det er bare super nemt, du kan bare lave super meget af det på ingen tid. Tænk de samme tanker, men ved ikke lige, hvor jeg vil hen med det. Hvor vil jeg hen med det? Ja, det var bare sådan, dem har jeg set dem der. Men han gjorde det rent faktisk, ikke? Altså det er jo sygt nok, ikke? Så ja, jeg snakkede med min far om det, viste ham, ja det her, hvad det var jeg ville, og ja, min far som altid har supportet mig i det meste, jeg gør. Det finder du godt. Det er godt at have en far, der supporter der, så det er godt. Så er enig med mig om, Go daddy, man. Det er nok at starte det her, så han hjalp mig så med at få sat en account op, og ja, så satte vi en account op, og jeg begyndte så... Ja, det er også fordi, man skal sige, det er jo også meget imponerende, at man som 15-årig begynder at tænke på virksomhed og sådan noget der, fordi at du kan faktisk ikke rigtig gøre noget selv, uden at dine forældre er indblandet, før du er 18 år gammel. Så det er sådan noget, hvis du var sådan lidt, jeg er 15 år gammel, og jeg skal til at investere i aktier og sådan noget der, ja, så skal din far så, eller dine forældre, sørge for, at du får sat det op og en account op og sådan noget der, fordi det er sådan, det er du ikke myndig nok til endnu. Så det er jo ret sygt, kan man sige. Og sælge ting på den her virksomhed. Så han havde sådan nogle teddybærer, så det skulle super nice, altså. Det første salg på den her virksomhed. Sådan, ja, så salg, mand. Kaching. Vildt godt, men ja, før det havde jeg også prøvet alle mulige andre. Fedt, super fedt, han sidder bare, det synes jeg også er super fedt, han sidder bare og viser sådan lidt. Jeg skal nok sige mere ud, men nu, jeg synes bare, det er så imponerende, altså. Jeg synes, det er fedt, altså. Det er cool, men det er cool. Det her, det var virkelig godt. Og en del af det, synes jeg er fedt. Jeg kunne bruge en time på det om dagen, og ja, easy resultater og tjene bum. på mit avisjob efter lidt tid. Ja, det er jo fedt. Men så lidt tid efter, så begyndte jeg så at se sådan nogle personlige udviklingsvideoer. Nej. Så bliver det fejl. Altså, jeg har også været nede i den der grøft der. Ikke måske lige nødvendigvis med self-improvement, men jeg har jo dykket ned i alt muligt med psykologi og spiritualitet og konspirationsteorier. Altså, det er bare jeg har gået dybt ned i den der rabbit hole. Ikke kun self-improvement og sådan noget der. Men lad os lige searche på det. Ja, engelsk. Jeg så alle mulige videoer omkring, hvordan man kunne få skabt bedre resultater, fordi det var det, jeg big money. Opsat på. Ja, at få det bedst ud af den her virksomhed. Så faldt jeg så over en Hamse-video, som sagde, at man kun skulle arbejde, og at balance, det ikke er godt. Balance, det er noget, de svage bruger. Okay, det er bare, du skal bare grinde. Fra du åbner øjnene, skal du bare grind. Det er måske også mere sådan en præference frem for, altså, jeg ved ikke, om man kan kalde det et godt råd, eller sådan udvikling, men det er jo bare en præference, ikke? Nogle, de er bare i grind mode, ikke? Altså, jeg har super meget traume og sådan noget der, så jeg skal bare grind, men jeg skal ikke tænke på noget som helst, suppress all emotions og følelser, og bare grind. Det er jo ikke det, livet handler om, sådan nødvendigvis, men lad os se, hvad han mere siger. De kan arbejde hårdt, så ja, man skal kun arbejde, og det er det eneste, man skal gøre. Så efter den video, så følte jeg virkelig bare, at jeg kun skulle arbejde, og jeg ikke skulle gøre noget andet. Og jeg var altså kun 14 år på det her tidspunkt, og før jeg så den her video, arbejdede jeg bare en time om dagen på min virksomhed, og hyggede mig med andre ting også.
Ja. Men så efter jeg så den her video, jamen så for at være helt ærlig, jamen så ødelagde det faktisk lidt mit liv. Og det er jo også, jeg kan godt forestille mig, at man sidder som 14 eller 15-årig, så ser man den der, så tænker man, fuck, jeg gør bare ikke nok, altså. Og jeg synes, det er super fedt, nu kommer han også til at sige noget mere, ikke? Men han deler den indsigt med sådan et, at han tænker bare, jeg skal bare grind nu, ikke? Altså, men så har det også bare, det tror jeg også, han siger selv, at det er super vigtigt, at man selv mærker efter sådan et, nu, okay, så prøver man det her, og så sådan et, er det noget for mig det her? Nej, du mærker efter, ikke? Altså, er det godt det her? Nej. Men altså, jeg tænker også som 15-årig, ikke? Hvis du allerede som 15-årig begynder, så sidder og tænker på selvudvikling og improve dig selv og sådan noget der. Det er, du lærer allermest, ikke? Det er ved at teste alle mulige ting, fejle, du ved, finde ud af, at det her det er ikke noget for mig, det her det fungerer for mig, ikke? Og jo mere du gør det, jo mere udvikler du. Altså, du udvikler dig bare mere, du ved. Altså, erfaring, det er sådan en ting, jeg har tænkt meget over sådan lidt, hvis jeg skal kigge tilbage og sådan lidt. Jeg burde bare have gjort flere ting, fordi flere ting, du gør, jo mere erfaring får du bare inden for whatever. Og det er lige meget, hvad det er. Altså, det er fuldstændig lige meget, hvad det er. Og så er det, som man siger, han hygger sig, ikke? Han sidder og gør det en time, og det han hygger sig. Det er sgu det vigtigste. Når du er 15 år, så skal du ikke sidde og tænke på, jeg skal fucking lave big cash, og jeg skal improve mig selv, og sådan noget. Du skal bare hygge dig med det, du laver. Altså, det er sgu det vigtigste, altså. Det er min mening, vil jeg sige. Det er ikke, fordi man skal gøre det. Jeg siger ikke, du skal hygge dig, okay? Du skal hygge dig nu. Men det synes jeg bare er vigtigt. Jeg er jo sådan en person, som hvis nogle succesfulde personer sagde noget til mig, som jeg egentlig godt lidt kunne følge dem i, og jeg kunne meget godt lidt følge mig i det her, så følte jeg virkelig bare, at jeg skulle gøre det, og at han havde ret. Så jeg begyndte at arbejde, jeg begyndte at tænke, at jeg kun skulle arbejde, og hver gang jeg ikke arbejdede hjem, så fik jeg sådan en hel FOMO. Jeg fik virkelig bare tilbage at arbejde, fordi det var det, jeg havde fået. Ja, det kunne da godt forestille mig, at man begynder at være sådan helt, når jeg kommer bagud, men det er sådan, prøv at høre, du kommer ikke bagud i noget. Du er allerede foran, hvis du som 15-årig sidder bare og tænker business, jeg skal bare have business og udvikle mig selv og sådan noget. Det gjorde jeg fandme ikke som 15-årig, altså. Så du er allerede foran, ikke? Du har det fint, god tid. Selvom det egentlig ikke var det rigtige at gøre. Så jeg begyndte at være alt for opsat på det her, og begyndte ikke at synes, det var sjovt at være sammen med venner og sådan noget mere, fordi jeg bare kun ville arbejde. Ja, det er så sygt som 15-årig. Så se Jack Pickard-videoer. Pickard? Og ja, det var ret godt for mig. Han lavede Mr. Pickard. Man også skal huske at have balance og leve livet og yes. på sig selv og ens mål. Og ja, det hjalp mig virkelig. Og så lidt efter det, så opdagede jeg så, at man skal lave sin egen mening for tingene. Bingo. Virkelig spørge sig selv, er det her for mig? Bingo, mand, ja. Så hver gang du ser mig snakke om noget, eller du ser en anden en snakke om noget, jamen så husk at tænke, at det er bare noget, de har lært fra deres erfaringer, og du har dine egne erfaringer, så tænk over, og det er jo også bare super fedt, at man kan dele sine erfaringer, ikke? Altså, men som Lian siger der, det er også bare vigtigt, at man lige mærker efter sådan lidt, er det noget for mig det her? Du skal træne 6 timer nede i træningslokalet hver dag, okay? Og så kan du måske lige være sådan lidt, okay, så gør jeg det, ikke? Og så prøver du det, og så mærker du efter, og så er det sådan, er det noget for mig der? Nej, det gider jeg måske ikke. Og så sådan lidt, så lader du bare være med det. Så gør du måske kun 5 timer, ikke? Om dagen. Jeg kan huske, jeg var sådan, på et tidspunkt, så trænede jeg super meget, og det var sådan noget, det var sammen med en veninde, jeg havde, og det var sådan noget med, at vi skulle bare fucking styrketræning, indtil vi ikke kunne mere. Og det var super fedt, at man sådan presser sig selv på den måde der, men det var sådan, min krop var bare smadret i dage efter. Altså sådan, jeg havde nødt til at tage, smertestillende, for jeg fik så meget migræne, og jeg havde ondt over det hele, det kunne næsten ikke fungere. Og der var jeg bare sådan lidt, okay, nu har jeg prøvet det her, men det er ikke sådan, jeg godt kan lide at gøre det. Jeg kan bare godt lide at lave sådan noget, hvor jeg bare får lidt, sådan noget 20 minutter full body workout, sådan en YouTube-video. Det fungerer for mig, Så jeg skal da ikke ned i træningscenter nødvendigvis, eller skubbe mig selv helt vildt. For mig handler det bare om consistency, ikke? At du skal blive ved med at gøre det samme hver dag, men det skal bare være, du skal gøre det hele tiden, ikke stoppe, ikke? Men bare lige nok til, at du får blod op at køre, og du rent faktisk kan mærke en effekt, ikke? Rigtig godt ved det her. Så nu arbejder jeg på mit mål, er sammen med folk, og generelt hygger mig, når jeg er sammen med folk. Men det skal man også som 15-årig, altså. Arbejde på mig selv og styrketræner, og generelt har det godt. 15-årig styrketræner, det er fandme sygt, altså. Det er sygt, det der, altså. Jeg styrketræner sgu ikke. Jeg gad godt nok ikke at træne, da jeg var 15 år gammel, men det kan jeg godt love for. Det gad jeg sgu ikke. Det er sygt. Må man overhovedet træne som 15-årig? Er der ikke noget med sådan, at din krop stadig er i udvikling og sådan noget der, så det er ikke sundt at sådan styrketræner og sådan noget der? Jeg ved det ikke. Jeg snakker om noget, som jeg overhovedet ikke ved noget om, men det er bare sådan et, spille noget fodbold, altså. Det behøver ikke være fucking calisthenics, tror jeg, ville være sygt godt. Altså, men styrke, jamen, det må sgu, det skulle bare gøre det. Jeg skal ikke blande mig i noget som helst. Så er det den rigtige måde at leve på, arbejde på ens mål, og være sammen med folk og hygge sig.
Og ja, prøv lige at se der, men altså, han er jo noget goldmine. Prøv lige at se, hvor mange pokaler og alt muligt, han er jo bare... Fuck, han har bare været i gang, du. Han har bare sådan et, jeg har været fucking, jeg har været pro inden for fodbold, du. Jeg har vundet alle de her pokaler her, mand. Nu skal jeg bare lave business. Okay, jeg driller bare, du. Det er bare sådan, det er fandme sygt. Man kan også se, at han er glad for fodbold, det er jo fedt nok. Men hold da op, der er godt nok mange pokaler. Ja, han har et mindset, ham her guden. Han bliver sgu til noget, ham her. Det kan jeg jo lukke for. At være sammen med folk og hygge sig. Så ja, hvorfor deler jeg så det her med jamen det er fordi jeg ved, der er højst sandsynligt også nogen derude, der har set sådan nogle engelske personlige udviklingsvideoer. Der er også højst sandsynligt også nogen, der ser den her, som slet ikke har set nogen. Og ja, til begge af jer vil jeg bare sige, at i min mening så, efter jeg har startet den her virksomhed og generelt har fået succes med det, det er nice. Så har jeg fundet ud af, at ja, det er vigtigt at arbejde på sig selv og ens mål, men det er også vigtigt at være sammen med folk og hygge sig. Ja, spil noget Among Us, mand. Det er fint, altså. Spil noget dart. Ja, det er fint at have balance, og ja, på mange måder, så er det en rigtig måde at leve på, både at få et mål og være sammen med folk. Ja, det er sygt det der, det er sygt det der. Prøv at altså. Jeg vil også link i beskrivelsen for at joine min skole og høre mere. School? Har han en school? What? Okay, det er fandme sygt med 5 år. Den har jeg så ikke klikket på, sådan noget der. Men jeg synes, når skal vi se videre, lad os se. Han er gammel bygget. Udviklingscommunity, dansk, som jeg ville okay, det er sygt. Ej, det er fedt, det er fedt. Og derinde kan du også lære, hvordan jeg tjener penge. Jeg vil sige, jeg lægger link ned til Liams kanal der, ikke? Altså, hvis der sidder nogle unge gutter derude og tænker, det lyder super fedt, jeg kan godt lide ham der Liam der, så join ham, fordi altså, det synes jeg er fedt, altså. Jeg ville ønske, jeg havde sådan noget i stil med det der jeg var. Nej, det ville jeg ikke engang være på den alder, for jeg tænkte overhovedet ikke på de ting på den alder der. Jeg tror, der var 15 der. Hvad lavede jeg som 15-årig? Jo, der gik jeg bare rundt og lavede sådan nogle videoer for sjov og sådan noget, der sad gamet og så... Nej, det gjorde jeg ikke engang. Jeg lavede bare videoer for sjov, du. Der var bare ikke noget, der hed YouTube rigtigt dengang, så det var bare sådan, det var bare til mig selv og mine kammerater og sådan noget. Vi sad og lavede videoer, og vi brændte legetøj af og sådan noget der. Det snakker vi ikke om. Men der er link nede i beskrivelsen til Liam og sådan noget der. Super cool dude. Og jeg faldt bare lige over ham, var sådan, det er fandme sygt det der. Det er vildt det der. Det er crazy altså. Det er sådan, det er fuldstændig modsatte af Mongo TV eller andet sted, ikke altså. Måske en lidt unstraight comparison. Jeg håber noget af det video gjorde os. Husk at like. Gå ind og subscribe til Liam. Join hans fællesskab til noget for dig. Vi ses meget snart. Hej hej.